alle sammen og velkommen til denne video på RNC. I dag der skal jeg lave en med min søster tag. Hej. Hvordan var jeres forhold til hinanden som små, og hvordan er det nu? Da vi var små, der havde vi det meget med at synge med hinanden. Skal vi prøve at synge? Vil du bruge det så? Nej. Hvordan er forholdet nu? It's alright. Oh. Og så kommer der en, hvor jeg ikke rigtig kan udtale hans efternavn. Lukas Bo Akbul. Skæmmes I ofte? Nej, nej. Det gør vi ikke, men når vi gør. Hvad kunne vi typisk skænde så? You really wanna say that on camera? Nå, sådan en, ikke? Hvis man ikke får 12, ikke? Så får man en sandal i hovedet, ikke? Nej, jeg er altså ej. Morten Moller Sørensen. Jeg kan godt lide dig. Og det er ikke fordi, jeg godt kan lide ham på den måde. Han er bare en god YouTuber. Yeah. Du ved jo ikke, hvem han er, så det lyder lidt mærkeligt. Nej, jeg har ingen idé. Hvor længe kan I holde hinanden ud? Jeg har været her en time nu. Så må vi lige se, hvordan det går her. Ja, jeg skal også snart tage hjemme. Vi skal også lige spise sådan noget. Ja, ja. Laver du mad? Jamen, jeg laver mad. Så kommer der et meget interessant spørgsmål fra Magnus S. Poulsen. Han spørger, om vi har samme forældre. No. Ej, jeg er adopteret. Ja, yeah, vi har samme forældre. Derfor det samme efternavn. It's yeah. Tricky like that. Yeah. På et tidspunkt, da jeg kom tilbage til Danmark på en ferie, der skulle Stephanie vise, hvordan hun rigtig kunne køre, da hun lige har fået kørekort. Kan du huske det? Det behøver vi ikke at komme nærmere oh. ind på. I må gerne gøre den her video en lille smule sjov, så det ikke bliver fuldstændig lort, det her. Mm. Og det er ikke noget med, at mor måtte tørre. Mor var jo ikke mega tryg ved, at jeg skulle køre hendes bil. Så det var sådan noget med, at hun sad ved siden af mig, mens jeg kørte bilen. Og ville egentlig gerne sådan køre bilen fra passagersædet af. Og det er svært, så det yeah. resulterede i nødstop på motorvejen. Så kommer der en, der hedder Nick Niklas. Hvem er sødest? Jeg tror, du er rarest over for mennesker. Hvor har du fået den idé fra? Jeg siger meget tingene, som I er. Nu må du godt være ærlig. Hvad synes du ærligt om mig, hvis du, som du siger tingene ud, som det er? En dejlig bror. Et godt hjerte. På grænsen til det nære. Okay. Nu er det ikke nogen hemmelighed, jeg er ikke særlig klog med. Hvad betyder nære? Really? Sebastian Sørensen. Hvad var det pinligste, Christian gjorde som lille? Jeg glemmer aldrig, at du skubbede mig ned ad en bakke og fik min næse brækket. Det der skete, det var, at vi havde sådan en trækvogn, og så ser vi den her, det er næsten et 90 graders fald, ikke, ned ad en bakke. Og jeg tænker jo, at jeg kan jo bare løbe med trækvognen bag mig, hvor Stephanie sidder i, ned ad bakken. Det er jo pisse sjovt, ikke? Men så mister jeg så grebet på den, og så tænker jeg, okay, skal jeg stoppe op og prøve at redde hende? Eller skal jeg hoppe til siden og redde mit eget skind, fordi chancen for, at jeg kan nå at vende mig om og stoppe den, er ikke særlig stor. Så jeg vælger så at hoppe til siden, og så ligger jeg bare der i græsset, og det eneste jeg kan se, det er bare Stephanie nærmest falde mod sin død, og jeg sidder bare der med krydset fingre, og jeg håber fandme ikke, hun falder ud. Ja, så trækvognen den tipper forover, og jeg får ikke rigtig taget fra med mine hænder, så jeg laver bare sådan en high five med mit ansigt ned i asfalten. Jeg havde en ven med, som bare står oppe på toppen af bakken, bare med åben mund, ikke? Yeah. What happened here? Som jeg har fået det genfortalt af mor, så har du sendt ham op til vores forældre for at sige, at min næse var fucked. Yeah. Fordi du ikke selv turde at gå hjem. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg kom hjem, og min far han sådan stod med hænderne på siden. Hvad er sket med Steffens næse? Ved jeg da ikke. Martin Rasmussen, hvem er højst? Jeg er 1,62,5 cm høj. Du vil gerne lige have den der halve med. It's important to me. Jeg er 1,76, så jeg kunne næsten hoppe over dig, hvis det var det. Jeg havde ikke tænkt mig at prøve. Du ikke med de kortbenene. Det sagde Lise også til mig. Dengang jeg var på arbejde i Bilka her fredags, der var hun kom sådan en time før, så hun lurede rigtig på mig, uden at sige, at hun var der. Og hun sagde, du har sådan en virkelig stor overkrop på de der små ben der, når du går. Dine ben, det er sådan lidt Mike Wazowski-agtigt. Der var mange, der kaldte dig pingvin, fordi når det var koldt, så gik du sådan meget med dine hænder nede i din jakke, og så gik du sådan... Og nogle gange, der glemte jeg, at jeg havde chokolade i jakken, faktisk. Så nogle gange, når jeg kom i skole, gud, der er sgu da gratis frokost til min jakkelom. Jakob Byskov. Bor du i en byskov? Hvad ville I gøre, hvis der kun var én dag tilbage at leve i? Jeg tager ikke på arbejde i hvert fald. Nej, jeg synes fandme heller ikke i skole sidde der til forelæsning. Nej, fy for. Anders Emil Rasmussen. Ja. Hvem har mest swag? Ved du, hvad swag er? What? Ja. Okay. Ved du hvad swag? Nå ja, det har du lige sagt ja til. Sorry. Yes. Swag, er det ikke, når du sådan er sej? Please don't do that. Jeg tror, du er for gammel til at have swag. Nå. Det tror jeg sgu. Gamle skøg. Ja, gamle hvad? Hvad fanden er det? Ej, nu! Stop så! Andreas Sauer-Nyman. Gæt hinandens livret. Trotteletter! I København, der tager man det hårdt. Men i Jylland, der tager det lettere. Der tager man det lettere. Der ødelægger joken. Fuck. Din! Det er også det pops, jeg hedder, ikke? Mors mad.
mors mad. Ja. Ja. Lukas Binelli. Hvad er det sjoveste, vildeste, I har lavet sammen? Vi har rejst meget til Frankrig, da vi var i Disneyland. Ja, Disneyland. Jeg elsker Disneyland. Kan du huske den gang, hvor vi tog til Sverige, hvor jeg fiskede en sko med en fiskestang? Det var vildt. Er det virkelig det vildeste, vi har gjort? På min helt egen sko. Hvor den passede. Mm. Guds fader, mand. Når min mor ser den her, så stikker hun mig ind i den sko, jeg fiskede op. Emilie Mose Rasmussen. Hvorfor ligner resten af en gæde? It's just a fact. For helvede. Hvad er det sjoveste ved hinanden? You have a funny face. Jamen det er seriøst. Nogle gange på dine billeder, der ligner du virkelig en kineser. Må jeg godt gå ind og stjæle dine billeder, så vise det? Det ved jeg ikke. Det, ja, det er mig, der redigerer videoen, så. Do I look funny? Alright. Caroline Jespersen. Hvem kan lave det bedste rape face? Vil du starte? Det lå faktisk mega godt. Det tager vi som en rape face. Kig på mig sådan her. Ej, du har mange folder i panden. Frederik Sander Andersen. Hvem kan lave det bedste dogface? Det bliver fandme godt, det her. Wow. Hvad er det sjoveste, I har oplevet sammen? Det har vi vist allerede svaret på, men kan det virkelig passe, at vi ikke har lavet andet sammen? Vi har været på Malta, det var faktisk en rigtig god ferie. Du ved, i Malta, der er der vist 60 grader i solen, ikke? Og hun vælger at gå barefod på vejen. Og normalvis, der kan du tage et æg og stege det på vejen. Julie Hedegaard. I var i et rum for 24 timer sammen. I havde ingenting derinde udover lidt mad. Hvad ville I lave, skorstræk gøre? Det er da godt, det ikke var dig og Lisa, der var i et samme rum, fordi så ville I sidde og diskutere over, hvorvidt om hun måtte spise maden eller ej, fordi hun er veganer. Hvad fanden ville vi lave? I would cry. 24 timer, Christian. 24 timer uden internet. I et rum. Oh my god. Vil du synge sange? Nej. Niklas Sønderup Lyse. Hvis I skulle putte krop med hinanden for en dag, hvad er det så det første, I ville gøre? Vil du lave helikopter? Tag ud i klubben og score damer. Ja. Det ved jeg fandme være mærkeligt. Kan du huske, at du mødte Anders i en klub? Jeg mødte Anders inde på Crazy Daisy. Er det Crazy Day? Det var der den aften. Men jeg tror, det havde noget med Anders at gøre, fordi han havde lige købt sådan 100 shots eller sådan noget. Jeg skal lige have 100 shots. Og så ville jeg op og sige hej, fordi jeg havde sådan kunne genkende ham fra din Facebook og alt det der. Hey, han bor sgu da med min bror, ham der, eller har gjort. Og så var han bare sådan, hvis du er en fan og vil have en autograf, så må du lige vente. Jeg vil bare sige hej, jeg er Christians lillesøster, og det er bare, jeg vil gerne møde dig. Ej, det sagde jeg ikke. Jeg gjorde ham bare opmærksom på, at jeg er ikke fan. Jeg er bare Christians lillesøster, og vil bare sige hej. Og så drak vi shots, og det var pissehyggeligt. Din bro er bare min bro, og vi er bro, og alle er bros. Det er fordi, vi er gangster. Din bror er gangster. Om gangster. Simon Notlev. Hvordan var det at vokse op sammen? Når man vokser op sammen, så føles man jo godt ad. Det var egentlig bedre. Det er okay. Det var egentlig bedre. Ja, det er fint. Det må I godt give mig, for jeg er penge for det. Tak skal du have. Det er okay. Hold kæft. Ja, alle sammen. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I nåede videoen. Hvis I gjorde, så må I gerne vise det ved at give videoen et like. I må gerne dele det med en ven, og I må selvfølgelig også gerne kommentere, hvad I synes om videoen på positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Ja. Det har du sagt mange gange. Men hvis det nu er, at du virkelig gerne vil hygge dig med dit kamera, Simon, på en seksuel måde, hvad fanden er det her så til? Skarpe ører. Ja, Simon, bliver du bare ved med at fortælle dig selv det?